Af Thor Bill og Thor Malid Andersen. Hvornår skal jeg møde på arbejde i morgen? Har jeg husket at sende regningen? Har jeg samlet alle kvitteringer til revisoren? Den slags spørgsmål skal lige over hver 12. beskæftigede i Region Sjælland tage stilling til. I er nemlig selvstændige erhvervsdrivende. Og med 8,9% selvstændige i regionen, nemlig det sted i landet, hvor den største andel af de beskæftigede kan kalde sig virksomhedsejer, det viser tal fra Danmarks Statistik. Læs også, Christina elsker livet på landet. Vi har ro i vores liv i stedet at køre på underskud. En af dem er Tina Nord fra Næstved. Hun driver cateringvirksomheden Nords, og hun sætter pris på både friheden og ansvaret ved at være selvstændig. Jeg kan selv bestemme over min dag, men jeg kan også selv bestemme over udviklingen i min butik, hvor der ikke er nogen andre, der bestemmer over, hvad jeg skal have lov til, siger hun. Tradition for små virksomheder. En blandt mange forklaringer kan være, at der på Sjælland er tradition for at drive mindre virksomheder. Det forklarer Per Thy Rasmussen, chefkonsulent for regional udvikling i Dansk Erhverv, andel af selvstændige, hele landet, 6,8% Region Hovedstaden, 6,0% Region Sjælland, 8,9% Region Syddanmark, 6,9% Region Midtjylland, 6,8% Region Nordjylland, 7,3% Kilde, Danmarks Statistik. Der er mange små virksomheder inden for håndværk, landbrug og detailvirksomheder, hvor der er tradition for at være lidt mindre. Specielt hvis man sammenligner med for eksempel hovedstaden, der er præget af større firmaer, siger han. Men man skal dog ikke regne med, at de mange små virksomheder vokser sig til store arbejdspladser med hundredvis af medarbejdere. For det er sjællænderne ikke indstillet på. Mange undersøgelser peger på, at sjællænderne er tilfredse med at være sig selv og måske en enkelt lærling eller svend. Så motivationen til at blive større er ikke til stede i så høj grad. Man er godt tilfreds med der, hvor man er, siger Per Thy Rasmussen. Læs også, sjællændere halter fortsat efter med bredbåndsdækning, det kan Tina Nord godt genkende. For i hendes cateringvirksomhed har hun 14 ansatte, hvilket næsten kan føles som for mange, siger hun. Når det bliver for stort, bliver det svært at bevare det personlige i butikken. Jeg kan godt lide det personlige, hvor jeg kender kunderne, og det er mig, der kører ud og leverer varerne, siger hun.